Vi har været i Hagfjeld siden 97, og cirka 2003 startede vi op med vores efterskoler og har arbejdet med efterskoler i cirka de sidste 10 år. Vores efterskolekoncept går ud på, at vi selvfølgelig arrangerer hele turen for dem, både logistik, færge, transport, men også på destinationen. Der er noget for alle, og selvom man booker sig ind i Hagfjeld og har nogle rigtig øvede elever og siger, at dem vil man gerne på den olympiske styrtløbsløjpe på Kvitfjeld, så har vi en mulighed for at lave noget transport og noget logistik, som gør, at de kan få en endags tur. Eleverne overnatter i hytter og lejligheder på alle destinationer. Det er typisk 8 personers, 10 personers og 12 personers hytter. De fleste hytter har 3 soverum og 2 bad og toilet. Det er typisk 8-sengslejligheder, der har det. Og hvis der bliver flere senge, så er det typisk 4 værelser der og 2 bad og toilet. Hytterne, vi har været, eller lejlighederne, vi har boet i her, de er over al forventning. Det er rigtig lækkert. Det sætter vi meget pris på. Eleverne har typisk været overvældet over, wow, er det her, vi bor? Det er ikke sådan en lejrskole, man går ind i. Man går ind i faktisk i nogle hytter med højt komfort. Super fedt. Altså, det er næsten været for godt. Vi har mellem 4 og 6 guider ansat, som servicerer vores skolegrupper. Det er alt lige fra ankomst til afrejse. Vi tager et ansvar for vores skoler. Når efterskolen ankommer til Hagfjeld, så har vi ret mange funktioner sammen med dem. Vi står og tager imod dem, når de kommer med busserne, og informerer dem om alt, hvad der skal ske med deres indtjek, og hvordan det skal gå de forløbende dage. En af de største styrker, vi ser ved norsk hytteudlejning, er deres guider, som er her på stedet. Hvis de har brug for hjælp, så ringer de bare os, så henter vi en hjælp til dem, når vi kører på skadestuen, hvis der er brug for det. Det, som jeg studser mig mest ved, det er guiderne. Det der med, at der er guider, der for eksempel kan hjælpe os, som er tæt på. Vi har rejst med norsk hytteudlejning i 5 år nu. Vi har allerede bestilt turen til næste år, så der kommer i hvert fald et år 6.